Aspiranterne har skrevet deres essay færdig, og de skal nu ud på den første af mange fysiske prøvelser. En 15 km lang løbetur. Aspiranterne er blevet beordret til at pakke en 10 kg tung rygsæk, som de skal have på under løbeturen. Den næste, der går, når de kommer ud, ryger kraftedme i branddammen. Det forventes, at aspiranterne forstår en simpel ordre. Men kontrolvejningen viser noget andet. 14 kg 29. Optimist. Der er åbenbart nogen, der ikke kunne have tælle til 10. Rygsækkene på. Det, der skal ske nu, det er, at vi skal ud på en lille, hyggelig løbetur. Den er 15 km lang. Smil! Det bliver en god dag! Front mod mig. Bruno klar. Godt, fremad! Allerede i løbet af de første timer vil instruktørerne få et overblik over, hvem der er stærk og hvem der er svag. Det er vigtigt at presse aspiranterne fysisk fra starten af. Jo mere pres vi lægger på dem fysisk, jo mere mentalt belastet bliver de, jo nemmere vil vi have ved at vurdere dem og evaluere, hvem der skal blive på kurset eller hvem der skal ud. Hurtigt, de deler sig op i grupper. Bag de bagerste kører en opsamlingsbil. Her sidder lægen. Han kan til enhver tid trække en aspirant ud af løbet, hvis han føler, det er nødvendigt. Men han er presset 30. Han løber tungt og begynder også at bruge mere og mere arme.